Mit navn er Stine Sørensen. Jeg er 19 år gammel. Jeg kommer fra Aarhus, som er en lille by syd for Aalborg. Til hverdag der er jeg lige blevet student fra HHX. Og udover det, der arbejder jeg salg i tøjforretningen. I min fritid der er jeg meget sammen med mine venner og familie. Og udover det, der bruger jeg også rigtig meget tid i fitnesscenteret. Jeg læser rigtig mange beautyblogs og modeblogs, da jeg går rigtig meget op i mode. Min stærkeste side det er mit gåpåmod, og jeg er generelt meget glad og en optimistisk person, som ser det gode i alle mennesker. Jeg er et godt forbillede for andre, da jeg kæmper for min drømme, og jeg når dertil, selvom vejen dertil kan være svær. Og det vil jeg også gerne vise andre, at uanset hvad, så kan man nå sin drømme. Jeg skal repræsentere Danmark til Miss World 2015, da det vil være den ultimative oplevelse og en kæmpe ære for mig at repræsentere Danmark. Og jeg vil gøre mit bedste for, at Danmark får sejren med hjem.